Jo, så det er Magnus Bro her. I dag skal vi lave en roomtour. Lad os bare begynde. Computer. Mobil. Sikret. 80 tommer spejl. Indbygger Valdemar med i køb. Skab. Ren egetræ. Lego. Ren egetræ. Røde sko. Helt nye. Ja. En samling af bøller. Bolcher, det der, og så fik det. Wii. 100 tommers fjernsyn med indbygget layoutblad. Min seng. Og en dartskive. Lad os gå videre til badeværelset. Lige tilbage. Mit badeværelse. Vindue. Du kan ikke se igennem. Tandbørst. Vandhane, indbygget vand. Toilet. Døren til mit værelse. Brugskardin. Roomtour. Roomtour. Færdig. Hvad? For helvede, jeg er ikke klar. Skal du skyde? Hvad? Skal du skyde? Nej.